Så her gennemgår jeg 5 måder og 5 punkter på, hvordan du kan gå ind og støtte dit barn i sit selvværd og sin selvtillid, og hvordan du kan styrke det. Det første punkt, det handler om, at man skal øve sig i at få lagt sine autopilot-vendinger væk. Og med det mener jeg, at man skal øve sig i at få lavet nogle vendinger om til, at det bliver taget lidt mere væk fra barnet af. Altså, at det ikke handler om, at de skal øve sig særlig meget, ekstra meget på noget. At de skal mere være opmærksom på, at I er et team, og I øver jer i sammen at blive bedre. Opfordre dem og opmuntre dem til at fortsætte med at blive ved med at prøve. De må gerne famle lidt, men lad dem også vide, at hvis de virkelig har brug for hjælp, og de bliver alt for usikre, så er du der selvfølgelig til at hjælpe dem. Så hvis du synes, det her det gav mening, og det var spændende, og du har lyst til at vide mere om det, så meget velkommen til at kontakte mig, og så kan vi tale mere om det.